tal på bundlinjen. Krisen krasser, og nu gælder jungleloven. Gorillaerne er løs. Team Teatret. Kom tættere på. Han har lavet en scene med en topdej, med en stjerne som Frank Sinatra. Det må da være et magisk øjeblik. Må jeg lige sige noget? Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in the eyes and the words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you... Jeg skal bare på en skuespiller, som jeg lige tydeligt repræsenterer den tid, vi er i, som en rollemodel. Der vil jeg pege på en skuespiller som Brad Pitt. Lyserøde skjorter, drengedrømmer over hende. Jeg snakker. Han har da en fantastisk udtryk. Han har masser af penge, og godt lide børn. Så med ham der DiCaprio i Fidusen, og han ser ud som om han stadigvæk går med penge. Det er to forskellige mennesker, jeg ved. Altså ligegyldigt hvad det er scenarie, for den altså ikke lige op og rene for mig. They're out to get you, better live what you can. Don't wanna be a boy, you wanna be a man. You wanna stay alive, better do what you can, so beat it. Du var alene med dine forældre i huset, da du var barn. Punktum! Ja, det var jeg. Og det sagde jeg. Det var jeg, det sagde jeg. Det gjorde jeg. Og hvad så? So beat it. No one wants to be defeated. Showing how... Lad nu den stakkels slægt tale selv. Halløj, Robert. Tak fordi du vil være med. Må vi høre, hvad du tænker? Jamen, jeg sidder bare og tænker på aftensmad. Absolut. Er det nu hele sandheden? Jeg tror ikke, du gider at høre sandheden. Kom nu. Nå. Så tænker jeg på nat. Eller er det også dessert? Nej, min kone bliver restet, når jeg tænker på dessert. It doesn't matter who's wrong or right.